ikke noget, vi burde være stolte af, men vi elsker at drikke. Danske unge er europamestre i druk. Jamen, det er sådan lidt ærgerligt taget i betragtning af, at det er jo skadeligt. Regeringen vil have unge til at drikke mindre, og derfor vil de hæve aldersgrænsen for, hvornår du kan købe ting fra hylden her. Så du skal være 18 år for at købe alt slags alkohol. Jeg tror ikke, det kommer til at ændre det store. Jeg tænker bare, at hvis unge mennesker gerne vil drikke, så skal de nok få fat i alkohol på en eller anden måde. Så jeg synes faktisk, det er en fin regel. Danske unge drikker mindre end for nogle år siden og begynder at drikke senere end tidligere generationer. Men sammenlignet med resten af Europa har vi stadig flest 15-16-årige, der har prøvet at være fulde. Der er altså skabt en kultur, en dårlig kultur. Første gang, jeg drak en øl, det var jo til konfirmationen, og det må jo være de der 13-14 år. Danmark har lavere aldersgrænser end de fleste af landene omkring os. Tyskland har samme grænser som os. I Finland svarer aldersgrænsen til det, regeringen vil gøre i Danmark. Og i både Norge og Sverige skal du være 18 år for at købe øl og vin, og 20 år for at købe spiritus. På Island skal du være 20 år for at købe noget som helst alkohol. Det styrker jo vores fællesskab på en måde, som andre lande måske ikke har, med at vi kan tage til fester, som vi har lyst til. Og ja, druk er jo en del af vores kultur, kan man sige. Så jeg synes, det er fedt at bringe det. Og selvom det er hyggeligt, så har alkohol altså også nogle konsekvenser for unge, som vi lige er nødt til at løbe igennem. For i marts kom Sundhedsstyrelsen med nye anbefalinger for, hvor meget vi drikker. Og deres eksperter fraråder faktisk helt dig under 18 overhovedet at drikke. Din hjerne er nemlig under udvikling helt frem til 20-årsalderen, og alkohol skader hjernen. Procenterne giver både dårligere hukommelse og indlæringsevne. Og når du er ung, er din hjerne også dårligere til ting som selvkontrol og til at bedømme risici. Derfor er der større risiko for, at du kommer til skade eller har uønsket sex, når du drikker. Så på en eller anden måde skal vi måske lære at skrue ned, men hvordan får man unge til at drikke mindre? Jeg tror, for at få unge til at drikke mindre, det ved jeg sgu ikke. Ja, det er et godt spørgsmål. Det har jeg ikke rigtig noget bud på. Jeg synes, man skulle gøre det dyrere, hvis man gerne vil have unge til at stoppe. Billig bajer til 2 kroner, det har man jo altid råd til, men hvis det er sådan op i de dyre klasser, så bliver det sværere at komme til det. Jeg tænker, at en vigtig del er det der med, at selvom det måske ikke lyder så fedt, men det der med at få i gang sat en dialog med forældrene. Altså en snak om, at man måske ikke skulle drikke lige så meget, måske skulle starte senere. Faktisk har også spiritusbranchen selv tidligere foreslået at forbyde salg til unge under 18 år. Branchen mener hverken, at 16-17-årige skal kunne købe vin, øl eller cider. Det vil jo ikke rigtig give mening, hvis det var, at en 16-årig han ikke kunne håndtere at købe en øl. I og med, at det sådan skubber grænsen for, hvornår man ligesom begynder, så er det vel også noget, der gør, at det på længere sigt skaber en kultur, hvor det er mere okay at hygge sig uden at drikke. Vi har sat os for at finde ud af, hvorfor alkohol egentlig er så vigtigt for os, og så har vi sat et eksperiment i gang. Lidt nervepirrende, om folk reagerer godt. Det er lettere, end jeg havde forestillet mig. Det er nok ikke så godt. Der er det der lovkrav, men der er ikke rigtig så mange, der følger det.